Det kommende år, 2033, markerer 2500, året for Sokrates fødsel. Formålet med denne videoserie er at fejre denne mærkedag gennem en drøftelse af politisk filosofi. Dette er video A dansk -in. Med Grækenland mener jeg jo ikke en etnicitet, en race eller et folk, men det historiske navn, under hvilket menneskeheden først opdagede fornuft, mål, proportion, selvundersøgelse og mod til at underkaste magt, tro og tradition for kritik. Derfor anerkender milliarder af mennesker verden over de fordele, som menneskeheden har høstet fra Grækenland. Fra trickteater, drama, komedie, satire, de olympiske lege, maleri, skulptur, arkitektur, byplanlægning, bygningsingeniørvidenskab, skibsbygning, matematik og fysik. Filosofi, politik, retorik, demokrati, musik, det græske sprog og dets ordforråd. Fra Sokrates, Platon, Aristoteles, Alexander den Store, Demosthenes, Aristides, Thales fra Milet, Solon, Archimedes, Pythagoras, Aeschylus, Euripides, Leonidas, Perikles. Epialtes fra Soponides, Paleas fra Chalcedon, Kynegeros, Aeschylus, Bror, Herodot, Tukydid, Dionysius Thrax, Apollonius Dyscolus og Euklid fra. Fra det smukke, indsigtsfulde og meningsfulde korpus af græsk mytologi. Fra Homer, Eratosthenes, Anaximander, Heraklit, Parmenides, Empedokles, Anaxagoras, Leokippos, Demokrit, og tusinder af andre, ikke hundreder, tusinder af andre af lige høj rang. Sappho, Hypatia, Aspasia, Aretagyerne, Diotima fra Mantinea, Agnodike, Pampille, Artemisiae og Korinna fra. Nikias, Themistokles, Miltiades, Kimon, Brasidas, Lysander, Epaminondas og Pelopidas fra. De persiske krige ved Marathon, Salamis, Thermopylæ og Plataea fra. Antikythera-mekanismen fra, samt alle de andre mekanismer, som endnu mangler at blive opdaget. Fra derefter er Byzans, en mængde mesolonghis, og eposet fra 1940. Dernæst Akropolis fra, de utallige biblioteker og templer fra, som i lige grad blev ødelagt af romer, kristne, jøder og muslimer, Hagia Sophia fra. Selvfølgelig rivaliserer intet med den menneskelige præstation af klassisk Grækenland på tværs af hele spektret af menneskelivet. Det er ikke et påstand om etnisk overlegenhed, men en anerkendelse af et universelt menneskeligt gennembrud, der tilfældigvis skete der. Spørg Nietzsche. Hvis alt dette fjernes, hvad er der så tilbage? Sprog, der er hårde, tunge og umoduleret. Revet væk fra deres mødres favn, brugt som stedfortrædende soldater for blodtørstige tyranner, som janitsjarer, eller solgt som slaver, eller systematisk udsat for seksuelle overgreb. En åndelig horisont domineret af pseudo-religiøse dogmer og de ufattelige fortællinger, der ledsager dem, fortællinger, som blegner i sammenligning med den oplysende holdning, som Sokrates og Thomas Paine formulerede. Sociale ordner styret af undertrykkelse, vold, ødelæggelse, seksuel tvang og slaveri, samfund styret af magt snarere end fornuft. Vi ville leve i en verden, hvor ottomanske vampyrer stadig ville gå for ottomanske imperier, en meget forfærdelig konsekvens. Sådanne regimer eksisterer stadig i dag, men er de ikke blevet dybt fortyndet af den græske arv, det vil sige af udbredelsen af den oprindelige menneskelige opdagelse. Forestil dig, hvis den tynde opløser mod hardhjertethed, som kaldes Grækenland, aldrig havde eksisteret. Forestil dig, hvor viskøs vores kollektive mentalitet ville være, hvilket hindrede cirkulationen af viden, ligesom det stadig gør i visse dele af verden i dag. Ja, naturligvis begik grækerne også grusomheder. Der var massakren på Melierne, udført af Athen under kommando af Kleomedes og Titias,
og der var massakren på jøderne under Antiochus IV Epiphanes, græsk af kultur og dynasti, men ikke i den klassiske polisforstand. Men alligevel holdt alle folk på den tid slaver og begik ubeskrivelige grusomheder. Forskellen er, at de, set fra den positive side, har meget let at fremvise. Nu er Sokrates altid relevant, fordi desværre efterspørgselen efter fornuft altid enorm, og dens udbud altid for lille. Sokratisk tænkning, det vil sige dialektisk tænkning, er modgiften til de omfattende problemer, menneskeheden står overfor i dag. Korruption, klimaforandringer, stofmisbrug og handel, den nukleare trussel. De potentielle negative sider af kunstig intelligens. Heuristik, den sokratiske metodologi, der fører til lufttætte definitioner, er hjørnestenen i fornuften. Det er derfor relevant her at nævne 4 grundlæggende typer af analfabetisme. Læseanalfabetisme, manglende evne til at læse tekst. Funktionel analfabetisme, manglende evne til at forstå de tekster, vi læser. Definitionsanalfabetisme, skjolistisk uvidenhed, falsk selvtillid til at forstå, hvad de ord, man bruger, faktisk betyder. Hemimatria. Metafysisk analfabetisme, manglende evne til at genkende, undersøge eller sammenhængende artikulere de grundlæggende antagelser om virkeligheden, der underbygger ens tænkning, sprog og bedømmelser. Til illustrativ formål, lad os undersøge 3 begreber. Højforræderi, kommunisme, demokrati. Fortsættes i video A Dan -2.